Hej alle sammen, og velkommen til, man kan ikke rigtig kalde det for en video, vel, men sådan det er bare lige en lille video til, hvad vi laver på Parkmasters-kanalen. Ikke også, Lav? Ja! Vi har tænkt os, at vi skal lave nogle challenges og sådan noget, hvor så skal vi bygge noget inden for sådan et område, eller sådan et eller andet, og sådan bare hyggeligt rundt, se hvem der kan lave den bedste park inde i Theme Park til Q2. Og det var egentlig bare det. Vi vil bare lige lave en lille video om, hvordan hvad vi laver på den her kanal. Vi håber, I vil subscribe og like og alt sådan noget. Ellers så ses vi bare i den næste video, og vi tænker, vi uploader i hvert fald 2-3 gange om ugen, måske 4. Vi ses bare i næste video. Hej! Take you home with me.